Hvem skulle man måtte lave en adventure med? Rooney? Nej, vi skulle gerne kunne vinde vores kampe også. Hvad med Kruse? Kruse? Krause? Den er faktisk fucking sjov. Ham køber vi med det samme Kruse der. I nærmere eftertanke, så var det faktisk en utrolig dårlig joke. Well, nu har vi sådan set købt ham, så... Hvad så allesammen? Velkommen til Kraus Vive, velkommen til episode 1 af en ny serie, vi starter på min kanal, som jeg desværre ikke har fundet navnet til endnu. Surprise. Serien her er meget simpel. Jeg har sikkert set mange versioner af den her slags før. Det egentlig går ud på, det er, at jeg spiller en helvedes masse kampe med det her hold her. Eller forhåbentlig ikke med det her hold her. Forhåbentlig så kommer det til at se lidt bedre ud. Men egentlig kort sagt, hver gang Kruse, vi kan se, som vi kan se her, second in from Kruse, hver gang han scorer eller laver et assist, så får vi altså en opgradering. Og en opgradering, det betyder, at vi må altså købe, jeg må sige, den næste kvalitet af en spiller. For eksempel, hvis Kruse i næste kamp scorer et mål, så må vi for eksempel opgradere ham her Harberer, som er en non-rare bronze, til en rare bronze. Hvis vi så får en opgradering til, må vi opgradere ham til en non-rare sølv, rare sølv, non-rare guld. Så ja, det er meget simpelt, og som sagt, I kender det sikkert meget godt i forvejen. Og serien slutter selvfølgelig, når hele holdet er blevet opgraderet til rare guldspillere. Så ja, lad os bare lade være med at spille mere tiden, og lad os komme direkte ind i første kamp. Der er sikkert mange af jer, der spørger Krause, hvor er dine briller henne? De er lige her, sådan halvdelen af dem, fordi at I kan se den venstre, højre. Jeg kan ikke finde ud af at se forskel på højre og venstre åbenbart nu. Den højre stang, den er altså røget af, og den ligger her et eller andet sted. Jeg havde den faktisk foran mig lige før, og nu ved jeg ikke, hvor den er blevet hen. Men som vi kan se, jeg har højre stang, eller hvad man kalder det, er altså røget af. Det vil sige, at når jeg har dem på, så ser det sådan her ud. Og det holder bare ikke rigtig i længden. Så mange af jer nok ved, så kan jeg desværre ikke se så godt uden briller. Altså, jeg kan stadig se, at jeg er ikke blind eller som helst, men jeg kan bare ikke se så forfærdeligt klart igen. Det vil sige, at det kan godt blive en lille bitte udfordring for mig at spille. Men altså, når man tager kig på holdet, så har det nok blevet en udfordring alligevel. Men ja, nok med de dårlige undskyldninger. Og for fuck's sake. Hvem er det, vi har her? Jeg kan ikke se, hvem der har. Er det Kruse? Det ligner Kruse. Nej, det var så ikke Kruse. Men det var meget godt. Wow, det var meget godt lavet alligevel. Det er det Kurs. Kurs i dybden til Harbor. Nix. Finder ham ikke nogen der. Der var ikke noget frisbak der. Okay. Multau der. Lægger den af til. Strider, som... Høvler den ud af stadionet. Oh my god. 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 Oh my. Vigtigt. Han er den stadig. Oh my god. Oh my god. Vi er jo bare nøje på mål. Fantastisk. Han spiller den kort der. Oh nej. Oh nej. Oh my god. Kom så, Nøjer. Ud og tage den der. Nøjer er fantastisk inde på det mål der. Nej, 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 nej. Nøjer er fantastisk. Godt taklet det der pakker. Så er det Kruse afsted. Nå nej. Jo. Ja. Ja, Kruse. Ja, Kruse. Ja, Kruse. Ja, Kruse. Eller jeg mener, okay. Altså, vi scorer et mål, og det er fantastisk, at vi får en 1-0, men... Kruse. Hold nu op. Hvad var det for en aflevering? Hvor er mit forsvar? Undskyld mig. Men hvad fuck laver mit forsvar? Det er faktisk rigtig godt lavet. Han har stadig bolden. Kruse! Der gik i mål! What the fuck? Jeg tror han brændte to gange stolpe. Og så scorer han til 2-1 Kruse. Det er så godt taklet det der. Og igen, nu er det vildt. Kruse løbet. Kruse løbet. Han er løbet. Kom on, Kruse. Så skal han bare hamre os op i krogen, den. Oh my god. Det er godt spillet af ham. Rigtig godt spillet af ham. At han får den på returen. Okay, så det så måske lidt mærkeligt ud, det der. Den sprang bare fra det ene klip til det andet i kampen, lige før han scorede, og så imens han jubler. Grunden til, at det skete, er fordi, at klippet er blevet korrupt, efter jeg optagede det med Elgato. Det vil sige, at den springer nogle gange bare fra det ene stykke til det andet. Og det sker nok også senere i kampen. Jeg kan ikke love noget. Faktisk har jeg ikke rigtig tjekket det igennem endnu, hvor jeg optager mit lyd.
klip her. Men nu ved I hvorfor, hvis det sker igen. Sådan kort det der skete, da han scorede, det var egentlig bare, at han ramte overlæggeren. Den kom retur til hans spiller, og han hættede den ind på målet. Men det var vel også til at se. Nå ja, det havde jeg glemt at sige. Vi går i forlænget spilletid, fordi at det her det er under en enkeltkamp, jeg spiller. Fordi at ellers så skulle jeg spille første division med det hold her. Og det tror jeg ikke, jeg kan. Nej, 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 dommer. Der er ikke frispark. Nej, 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 nej. Åh, nej, åh, nej. Åh, nej, han laver den der taktik, og jeg kan ikke forsvare mod den. Nå, det gør han ikke. Oh my god, de kan gøre kontra der. Hold, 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 hold. Hold den, please. Corona kan ikke løbe, men det kan Lens heller ikke. Han prøver skill moves. Det er godt spillet. Det er rigtig godt spillet. Det er rigtig godt spillet. Oh my god. Han har ramt overlæggeren 4 gange i den kamp. Så det sidste chance nu, det var så, ja, nej, okay. Well, så tager vi bare skorgrænse. Kan han i det mindste ikke bare score den her? Please, please score den her, Kruse. Please. No, my god, come on. Ja, tak. Ja, tak. Jeg læste den. Ja, tak. Ja tak, hvor er det vigtigt. Oh my god. Vi har seriøst nøjer på målet. Vi kan afgøre kampen nu. Look, mama, I made it to Forbes. Vi vandt første kamp på South Spice konkurrence. Sikke en kamp. Og vores målmand, som I kan se her. Nøj, hvor stor han går. Han tog bare alt, der kom, mand. Jamen, han scorede så stadig et enkelt mål, Kruse, og det vil altså sige, at vi får en opgradering, så der, bum, velkommen til George Bush ind på højre bakken, der han ser faktisk rigtig syg ud i stats, det der 3-fisk pace, og over 60 i både fysik, forsvar og dribling, næsten 70 i fysik faktisk, det er rimelig godt. Så således ser holdet altså ud efter første episode, ikke nogen fantastiske store ændringer her, men okay. Men ja, det var sådan set det for den her episode her. Jeg ved godt, der er sikkert nogen af jer, der spørger, hvorfor spiller jeg ikke 2 kampe? Og det var altså, fordi det kommer jeg også til fremover. Normalt, det var også meningen, at jeg skulle spille 2 kampe i den her episode. Men den her kamp, vi lige spillede, altså var så vanvittig. At der var så mange ting, der skete osv., at jeg tænker, vi tager bare den ene kamp som starten. Jeg håber, det går, og så kommer der selvfølgelig til at være 2 kampe i episode fremover. Men som sagt, det bliver altså ikke til mere i den her episode her. Hvis det er noget, I kunne tænke jer at se meget mere i den her episode her, så må I selvfølgelig altid meget gerne smide et like. Det viser selvfølgelig mig, at det er noget, I godt kunne tænke jer at se, og det giver mig selvfølgelig motivation til at lave endnu flere episoder. Så ja, jeg havde godt nok sagt, at ugens stjerneskud skulle komme ud i dag, altså fredag. Problemet var bare, at det kunne ikke helt lade sig gøre, for jeg skal lige have sparet lidt flere coins op til at kunne lave et ordentligt hold. Så det skal nok komme, bare roligt. Jeg kan ikke love, hvilken dag det kommer endnu, men det skal nok komme, som sagt, så bare roligt, det kommer. Men ja, udover det, så er det altså ikke rigtig andet at sige, end at det er tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Husk som altid at smide et like, hvis I er nede i videoen, subscribe, hvis I ser mere, og vi ses.